Hej Karina. Du vil gerne se, hvordan man laver rustmaling. Så nu har jeg lige fået farverne frem. Jeg bruger den der Amsterdamgrøn. Undskyld, Amsterdamgrøn. Og Primer Red. Og igen Barcelona Orange. Så. Gammel maling. Den har været åbnet mange gange. Den er lidt tyk. Man bare rører godt med en lille pind her. Jeg har taget sådan en lille ispind. Hvis malingen er tyk, og den er for tyk, så kommer I bare en lille smule vand i. Og rører rundt, så er den fin igen. Synes man, malingen er blevet for tynd, så kan man lade det stå med låget af, til man synes, den er blevet tyk nok igen. Den er lidt tyk, men det gør ikke noget, når vi skal lave rusteffekt. Amsterdam grøn. Helt ny. Åbnet maling. Man kan se, der er lidt forskel på tykkelsen. Så den bliver tyk, når den står. Men, den skal bare røres. Tak nemlig maling. Og vores Barcelona orange igen. Jeg tager nogle pensler, som er hårde at arbejde med. Den gamle en her, jeg har brugt til lidt lak også. Den er også blevet lidt hård. Den er også god. Og de her er også svinehår. De er faktisk også gode. Og jeg bruger ikke Annie Sloans børster, for de er for store til at komme ned i de her 120 ml bøtter. Men den her er fin. Man kan også godt bruge spidsen. Men det jeg egentlig starter med, det er, at jeg starter med at give det et lag med Amsterdamgrøn. Nu er det sådan en blå metallampe, jeg maler. Den får lige en omgang. Den grønne. Jeg døber altså kun lige sådan penslens spids. Det er den, jeg maler med. Jeg maler ikke med hele penslen, så det spilder maling. Og døb penslen helt ned i. Så lader jeg lige det her tørre ganske kort. Det behøver ikke at være helt tørt, når man skal lave rusteffekt. Men det må gerne hænge lidt ved, fordi det er bundfarven. Jeg vil ikke have en blå bundfarve. Så. Så bliver der Amsterdamgrøn. Venter vi lige en 10 minutters tid, så vil jeg tro, den er der. Så lader vi det tørre. Jeg er tilbage om 10 minutter. Hej. Så stagen ved at være tør. Ikke helt, men det gør faktisk ikke så meget. Så den grønne, den her, kan vi godt pakke lidt til side. Og så starter jeg med den, der hedder Primer Red. Og nu tager jeg dupper Primer Red over den grønne. Bare sådan rundt omkring er løst. Der må gerne være lidt mere nogle steder end andre steder.
Det tager ikke så lang tid. Det er også en lille hygge. Hyggeprojekt med lysestager. Det tager lidt længere tid, når man begynder at gøre det på møbler. Men det er bare lige til teknikken, den ligger i hånden. Med noget rød brun på. Primer Red, der er jo, det er jo en rød, hvor der er tilsat noget brunt og noget orange. Burgundy, det er jo også en rød, der er tilsat noget blåt. Det er meget rart at vide. Når man skal sammensætte det med andre farver, så har jeg gjort det med primer, og så går jeg hen til Barcelona, og det gør jeg faktisk samtidig med, at Primer Red den stadigvæk er våd, sådan så der også bliver malet lidt vådt i vådt. Men først så tager jeg lige noget Barcelona sådan over det hele. Så kan man godt begynde sådan at mixe det lidt, når man tager en lille smule af det her primer. Primer Red. Så blande farverne lidt sammen også. Så det får forskellige nuancer. Sådan der. Så skal vi lade den tørre, og så skal den have noget voks. Og så bliver det... den går ikke. Det skal vi have noget voks. Man kan også bruge lidt sort voks til at give lidt, lidt skygge. Nu skal vi se, at de farver, vi har brugt her... Der har vi den her Primer Red. Den ligger heroppe i Janne Sloans farvetrækant. Den ligger under den røde. Og nedenunder den, der ligger der faktisk den, der hedder On Fleur. Og nedenunder On Fleur, der har vi Janne Sloans den orange. Så har vi Antibes Green. Og det er altså Amsterdam Grøn. Den har vi så hernede. Kom der lige lidt orange med der. Og det er Amsterdam Grøn. Imellem oliven og imellem den, der hedder Florence. Det kan godt betale sig at arbejde med sine rester, hvis man har nogle rester. Vi har jo, primære farverne, ikke, som er rød, blå og gul. Og det vil sige, du kan ikke blande dig frem til en rød, du kan ikke blande dig frem til en blå, og du kan ikke blande dig frem til en gul. Det er primære farverne. Men... man kan jo blande sig til så meget andet, ikke? Altså rød og gul, det giver faktisk en orange, og blå og gul, det giver en grøn, og blå og rød, det giver faktisk en lilla. Så har man primerfarverne, så kan man komme langt. Men man kan også arbejde med det, der komplementære farverne, og det betyder, at man kan arbejde med farverne, der ligger over for hinanden. For eksempel her, der har du Barcelona orange, og nede i den anden ende her, der vil du kunne finde en blå. Det kan være. Jeg har en Napoleon blå. Den er meget mørk. Men det er den her. Bum, bum. Det er Napoleon blå. Den har vi herovre som komplementær farve til Barcelona orange. Og det er sådan, at man kan faktisk blande rigtig mange forskellige grå farver. Kan vi lige tage lidt mere af den der?
Napoleonblå. Man kan blande mange forskellige nuancer af grå. Man skal bare blande to komplementære farver, og så komme noget hvidt i. Og det vil sige, at komplementære farver, det er orange, Barcelona orange. Og Napoleonblå, det fordi de ligger over for hinanden. Så skal man blande dem, og så have noget hvidt i. Lad mig se den der. Det er en Old White. Man kan også godt bruge en Pure. Den er jo endnu mere hvid end en Old White. Men lad os prøve en gang. Hvis vi tager... Jeg skal lige have en pensel. Kan I vide, hvorfor jeg henter pensler, når jeg slet ikke kommer til at bruge dem? Sådan der. Man kan jo tage noget blåt, og man kan tage noget orange, og så kan man blande dem. Så kan man se, så kommer der faktisk alle taler med orange. Så kommer der en grå farve frem her. Den her måde, den er rigtig god at arbejde med, hvis man godt kan lide at skal prøve at blande farver og have noget maling til at lave stencil eller noget, men det tørrer ikke. Det tørrer ikke rigtig ud på den her måde. Det bliver faktisk ved med at være fugtigt malingen, det smager rart. Så tager vi noget hvidt. Old White her. Så kan vi jo prøve at blande noget Old White i. Så får man så en lysere og grå. Næsten noget Paris Grey. Lav den endnu mere lys. Så. Det er meget sjovt med det her farvelære. Kunne jeg, vi skulle lave en video med det en gang? Nå. Der må altså få flere forskellige nuancer af grå, som vi faktisk har fået ud af vores blå og vores orange. Så komplementærfarverne er hvid, så har du en grå, og det kan du faktisk gøre hele vejen rundt. Du kan også gøre det med rød og grøn, og du kan også gøre det med gul og lilla, og så tilsætte noget pure eller noget original, old white. Paris Grey kan man ned og næppe også gå, så får man også en lysere grå, men den er jo grå i forvejen. Man arbejder lidt med farverne. Det er også meget sjovt. Så skal vi lige kigge på vores lysestage. Den har lige fået nogle tæsk lige her, hvor vi lige så ordner lidt. Jeg kommer tilbage, når stagen den er tør, og så skal vi prøve at komme noget mørkt voks på os, og noget klart voks, og noget sort voks. Det giver lidt forskellige former for rusteffekt. Men det kigger vi på, når det er tørt. Vi ses om lidt igen. Hej. Hej. Nu skal vi vokse vores stage, som er blevet tør. Jeg starter med lys voks, og så har jeg taget min dark voks og min sorte voks. Så jeg starter med at give stagen klar voks over det hele. Man kan godt sådan se, hvor man er kommet til, når man voksbehandler. Man kan godt se, at malingen bliver mættet af voksen, og farven bliver dybere. Lidt voks. Man skal altid starte med klar voks, før man går i gang med de farver. Sådan så at malingen faktisk suger den klare voks, og den farvede voks, den kan du så arbejde med. Eller den farvede voks kan du så arbejde med oven på den klare voks. Hvis du kommer for meget farve på, kan du tage noget klart og viske det ud. Så.
tager en blød side af en grydsvamp, lige at tørre det overskydende af. Det er dejligt nemt med sådan en. Ellers så skal man bruge en fnug-fri klud. Men jeg har ikke flere fnug-fri klude. Jeg bliver ikke så populær, når jeg bliver ved med at tage sengetøjet. Så de her, de er rigtig gode. Som en gang erstatning for en fnug-fri klud. De er ikke så dyre, når man køber sådan en stribe af dem. Så kan man arbejde lidt med den mørke. Med den mørke voks. Kan man komme lidt på her i kanterne. Man tager en lille smule af den sorte. Giv nogle skygger. Sidde med. Polere den op, hvis man har lyst til det. Så har man da i hvert fald fået ændret lysestagen.